Lul. Kan I se ham her? Ham skal I gå ind og følge. Shoutout, jeg opdagede ham på min stream. Så ham skal I lige gå ind og følge. Jeg lægger et link i bunden. Så ja. Gå ind og følge ham. Ikke? Ja. Det er et lille shoutout, jeg fandt ham bare på min stream. Så link i beskrivelsen. Hej hej.